En lavere østrogenproduktion og svingninger af hormonet i blodet fører til hedeture hos op til 50% af alle kvinder i overgangsalderen. En hedetur er karakteriseret ved en pludselig og intens varme, der typisk starter midt i brystet og nakken, og derefter spreder sig til ansigtet og sommetider til resten af kroppen. Synlige tegn kan være rødme, øget puls og sved. Hedeture opleves forskelligt, og antallet af episoder varierer ligeledes hos den enkelte kvinde og fra den ene periode til den anden. Der kan forekomme få inden for et døgn eller mange inden for en time. Intensiteten af en hedetur kan variere på samme måde som antallet. Antal og frekvens af hedeture kan også blive påvirket af faktorer, såsom koffein, alkohol eller krydret mad. En hedetur om natten vil ofte vække kvinden og kan skabe forringet søvn og søvnkvalitet. Dette kan over tid have en negativ påvirkning af kvindens energi og overskud. Læs mere på vores hjemmeside.